altså YouTube, Søren fra Gamers.dk. Og i dag har jeg en meget lille commentary. Sådan en 4 minutter. Men det jeg egentlig vil snakke om, det er Modern Warfare 3 og Black Ops og alt sådan noget. Sådan lidt af hvert. Jeg vil sådan starte ud med noget Modern Warfare 3, hvordan jeg sådan vil håbe det bliver. En ting jeg virkelig vil blive glad for, hvis de fik det tilbage, eller nej, det lyder dumt. Det jeg vil blive glad for, hvis det kom i spillet, det er quickscope. Fordi i Black Ops, der er det ikke fedt at snipe. Du kan ikke få nogle gode kills. Det er ikke sådan ligesom i Modern Warfare 2. Der kan du få fede kills, når du sniper. Det kan du simpelthen ikke i Black Ops. Fordi der ikke er... Fordi du zoomer så hurtigt ind. Det er ikke sådan... Der er ikke den måde, den samme måde zoom, som der er i Modern Warfare 2. Så det er også en af grundene til, at jeg ikke sniper. Det gør jeg... Det er stort set det eneste, jeg gør i Modern Warfare 2, det er at snipe. Og så prøve at få final kill cams, og ellers bare rende rundt og snipe. Så det er i hvert fald... Og så en ting mere, jeg vil håbe... Eller det er sådan en ting, jeg håber, de vil fjerne. Eller det ikke skal være så overpowered, det er YouTube. Det er simpelthen for overpowered. Så det skulle være sådan, enten at de fjernede det helt, det gør de højst sandsynligt ikke. Men sådan gjorde den sådan, at man i hvert fald skulle have 2 skud, før man ville dø af det. Fordi Modern Warfare 2, der når du lige at komme ind i et spil. Det første, så bliver du bare ownet af en eller anden YouTube, der står over i den anden ende af banen, der bare er skyet op, og så rammer den lige ned i en spawn. Det er sgu ikke særlig fedt. Og så i Black Ops, det er sådan, jeg spiller det en uge ad gangen, eller sådan noget. Nu er det faktisk rigtig lang tid siden, jeg har spillet det sidst. Men den eneste måde, jeg kan have det sjovt, det er simpelthen bare ved at bare gå rundt og spawn rape dem. Bare ned der spawn i Nuketown. Bare ned og smadre dem og dræbe dem og... Bare gå helt amok. Fordi i Demolition, der kender man spawnene. Det gør jeg i hvert fald. Eller, det er ikke særlig svært. De er det samme sted hele tiden. Man bytter bare rundt lige så snart, at runden er forbi. Og der starter en ny. Og så kan man få nogle gode score. Altså jeg har sådan cirka fra... Måske op for en halv... Altså, det kan svinge meget fra en 70 til 100 score. Så hvis man skal have nogle kills, så er det en Newtown. Hvis ens... den der kill ratio der, den er lav. Så skal man bare ind og spille noget Newtown. Så skal man nok få rettet op på den. Men det synes jeg så også, eller en ting jeg egentlig også gerne vil have, der kommer i Modern Warfare 3, det er lobby. Altså sådan lidt i Modern Warfare 2, hvor du joiner en lobby, og ikke bare sådan en server. At det er sådan, at du også at det, for eksempel på i Black Ops, der er det sådan noget, stort set kun Nuketown server der er. Og det kan virkelig blive kedeligt hurtigt. Så vil det være meget bedre med... bare noget lobby, ligesom Modern Warfare 2, du bare joiner. Og så er det en random map, og så kan du vote. Det vil være meget federe end det her i Black Ops, hvor det er server, hvor det kun er Nuketown only og alt sådan noget. Det bliver virkelig kedeligt i længden. Men jeg har ikke mere at sige. I må have det godt til næste gang. Farvel.